100. Ja, vi har den. De bare average 120 point. Hold da kæft. Skal vi bare lade en bakke luft? Hvordan? Ja, det kan vi godt, hvis det bliver sådan her. Det er SMG, der. Jeg har den her. Ja, der er noget. Nice, sej. Jeg burde den. Du har den, du har den. Jeg har sådan her. Hvad fuck? Død. 37 på den. 110. Nice. Det dræber ham bare. 30 død. One shot. Nice. 30. Nice, Jan. Død. Væk. Jan Elby. 200. Ja, selvfølgelig. Jamen. 190. Fint. Jeg kører. Død. Kører under hat. Jeg ved ikke om jeg er død. Det er godt. Jeg er low ground. Vil du? Jeg er low. Nice. Jeg popper en ting. Jeg er på dig. Jeg var på mække, blok det bag. Ja. Du skal bare holde fronten efter. Jeg holder. Lige under os, vi kan jo double hook. Jeg bokser. 100. Hvad? 100? Nice. Counter der under. Dropper ned, ja. Bare din røg hele vejen ned. Det er fint, han skal nok dø. Bare Vi kan kom. godt droppe den. Jeg fik det, ja. Jeg er klar til lidt højere. Hold højere. op, som vej til at vende gennem. Ja, kom. Ja. Jeg går hele vejen hen. Jeg blokker på. Ja. Chiller her. Gør en op. 100. Nice, jeg er oppe. Ja, jeg er på dig. Kan jeg bag os? Over os. Jeg ser det Har du godt. hårdt? Den tager over. Ja, tager. Der er sådan en solo på hood der. Solo, ja. Død. Nice, tag det. Væk dig. Sejf, Mats. Holder front. Ja, jeg kan. Gør indad. Bag dig. Ja, jeg ser dig. Så var der står på mig her. Ja, det gør jeg. Så kommer lidt på dig. Kan vi ikke top? 140. Okay, kom. Kan jeg over? Inde på Ja, sideskak. boks. Hva? 20. Ja, kan jeg tage fest? Du må tage bitch. Kan jeg Kan. 100 på dem. Jeg tager fest, kom. Jeg tager fest. Kunne du... Får du Jeg ved ikke om du safe er back igennem det. Ja, maybe. Prøv, fuck det. Jeg ved ikke, bro, kan. Kan jeg komme ind her? Jeg er med dig. Jeg sidder fast. Der er simpelthen mange på at stoppe, hvis du bare kommer. Kom her. Bare hold den her, kom. Bag os. Ja, kom her. 100? Nå, man. Ja, ser. 100. Død. Jeg tager fest, vi skal løbe rundt om op, tror jeg. Vi kan godt løbe op her, kom. Nå, det er vores, så. Ja, vi har den. Et er der. Kan jeg nu? Et er nu. Bare lige tag den. Jeg reloader. Kan jeg foran? Ja, kom. Jeg bliver skudt i ryggen. Jeg tager fest, jeg holder fest bare. Ja. Han døde over. Drop ud. Jeg fik det. Jeg holder op hånden, kom. Jeg holder den, jeg gør det. Jeg holder den. Fik den. Åbn. Jeg kom, jeg holder. Bare sådan. Ja, drop ned. Jeg dropper videre ned. Jeg holder mig en over der, så vi ikke er helt nede på... Nå. Jeg prøver bare at være fake i bottle. Ja. Jeg ser en der hopper ned, 70 for. Nice. Død. Nice. Jeg fik 20, 100. Nice. Kan du komme frem der? Jeg bruger for, du kommer der. Jeg bruger for, du holder et eller andet på mig. Ja. Ja, sorry. Okay. Hallo? Ja, nej, jeg har ingenting, du blokker mig helt nu. Ja, sorry, det er ikke. Jeg bruger for, du healer. Kan over. Jeg bare hold den fast, Ja. Kigger under. Der er en i vandet. Under. Jeg ved ikke hvor. Han er ikke under. Stadig under os nu? Nej. Der er nogen over os, der. Jeg kan klare den ned, maybe. Bare kom, top. Vi skal op her. Så 4, der er en du. Der er ikke nogen hejs, back up. En der kommer ind. Ja, chill. Død. Jeg får det. Jeg kan en solo eller sådan noget. Jeg ved ikke, fuck det skal. Solos. 100. Han skal bare sådan, han skal hele vejen op. Jeg kigger for den anden. Hør den ham den er nede. Ja. Jeg tror han er bag dig eller noget. 100. Bokser. Holy shit. Ja. Har du fyr? Ja, jeg har det. 3, 2, 1 nu. 100. 130. 100. Kan jeg runde den? Nice. Kan jeg tage den nyt? Der kan højre side, tror jeg. Prøv at komme herover. Lander bare low. På den anden side af væggen. Oh my god. Jeg tror, der er bare drop medkit. Der er nogen på væggen. Ja, det er fint. Jeg prøver bare. De sidder også på medkit. Vi kan godt løbe ind og prep. Herfra. Nej. Mest grejs pre. Og de er klar på at løbe ned. Kom. Godt over. Ja.
3, 2, 1. 100? 100? Jeg gav 100 på den. Der. Død. Jeg er 30. Nice. Kan. Jeg har pre på. Jeg skal ud. Kan. Du fik taget en masse sådan noget. Der er begge her. Ja, jeg skal Jeg på. kaster. Vi kan bare jetpack, tror jeg. Ellers tage fest, så løber vi bare ned højre. Jeg tager først. I'm buddy. Buddy. 5, 2,5, 2. Det er fint nok. Fuck buddyen. Jeg dropper. Jeg er efter dig. Bare find mig. Ja, lige på dig. Jeg ved ikke, om det holder lidt. Jeg tager igen. Vi kan godt spray ham der offset. Nej, jeg går ud. 3, 2, 1. 30. Fuck. Ja, Der er fisk. Bare kør herover. Gør op igen. Bag dig. Kan du finde mig? Jeg er cooked. Jeg bliver pumpet i ryggen. Kast en bombe. Ja, de har væk. Bag dig. Ja, jeg smider en bombe. På medkit også. Her, jeg tager dem. 4,501. Ja. Jeg ved ikke, om jeg bliver prøvet. Der er nogen, der har top. Jeg har bunden, kom. Ja, der er nogen, der har top på os. Kom her. Giv mig et sekund. Jeg kommer. Det er 4 kills. Du ser på dig selv. Det dropper. Det var op. 100. Nice. Nice. Jeg tror ikke, vi får det. Jeg løber du kan spille det. Ja. Jeg finder dig nede, tror jeg. Nej. Det ved jeg ikke, det kan du godt. Jeg er en over dig. Ja, jeg tiller. Okay, jeg kommer ned. Jeg er one. Bro, altså. Kom her. Tag den her. Jeg holder dig. Ja, jeg har 200 mats. Hvad kan jeg front? Ja, jeg har 408. Ja, jeg har 208. 100. Kom. Vi pullede. Jeg ramte 300. Yes. Jeg fik ham. Ja. Kan der nogen på vores væg? Så har vi ikke. Jeg spiller 16 på ham. Jeg dræber en. 110. 40. Jeg er på dig. Der er nogen der. Vi skal igennem der nu. Kom her. Kom Løber ud. igennem. Ja, kak. Fuck. Få det der ting der. Jeg løber ned. Jeg er nede. Jeg er med dig. Vi har væk. Fuck. Chill. Har du noget? Ja, her. Smid en bombe. Jeg har swipe her. Ja, jeg løber op for os. Bare lov mig, du ikke åbner. Nej, jeg løber. Ja, jeg dropper masser. Her til. Ja. Vi skal bare hoppe igennem det hele. Jeg hopper bare. Chiller her. Kig bagud. Kom. Det er de så fuld fighter. Jeg ser. Nice, stress ud. Død. 110 på den også. Nice, bare løb ind nu. Ja, jeg er klar. Jeg løber ind bag. Jeg fik match. Nice. Kan jeg komme frem? Vi har low. Ja. Jeg går for en buddy. Jeg fik buddyen. Kom. Jeg skal bare igennem her. Bare hold den, du holder den. Jeg er på medkit. Jeg har 10 byg. Top 10. Her, tag min hårde, så bare tab det. Nede på low. Kom. Jeg så. Han hopper op. Stå. Nice, fedt. Kan over. Han en solo over eller sådan noget. Ja, det er basically, der er en duo, bro. Jeg spiller op her. 3, 2, 1. 30. Jeg kan ikke. Ja. Der er så en på vores top. 100 på. Jamen, jeg var bokset, bare kom. Ja, 19 byg. Jeg har 6. Der er ikke nogen, der har noget, bro. Bare dræb folk. Den puller fuldt back igen. Jeg er ikke sen skid. 110. Død. Nice. Jeg vil ramme 100. Jeg har ramt 140. Kan. Bare kom. 30. Bare kan jeg her, tag den her og forhold den på mig. Ja, så. Bare kom igennem først. Du er nødt til at edit. Jeg holder bare den her, men du skal edit. Bare ikke åben. Du må ikke dø. Jeg går ned. Kom ned. Det er det vores der. Jeg venter. Jeg står på mig på dig. Ja. Chill på. Så en op bag os også. Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg hopper ned på dig. Lige over. 100. Stå der. Du kan godt gå for det. Kan over igen. Stå der. VP, for det. Så 4. Bare gå hele vejen ned. Kan vi gå hele vejen ned? Vi spiller frøs. Jeg kommer. En er død. Der er også mod. Ja, 40 på duren. Kom ned. Kom. Giv dig ned. Ja, duren er der. Hvor er du? Der. Jeg har medkit, tror jeg. Jeg har et byg. Altså. Så 3. Der er stadig en solo eller noget sted. Svær op her. Det er duen. Svær op, ja. Det er duen, der sidder der. Bygge de skal op ned, tror jeg. Jeg bygger ikke her. Jeg har 0 byg. Ja. Hvad her til? Bare tag her. Vi skal kigge op her. 3, 2, 1. 18 ud. Død. Nice. Jeg spørger bare. 20. Kan jeg gå før? Jeg er død. Nice. Nice. Oh my god. Han lander på dig, kan jeg? Nej. One. Nice, baby. Gå Pico, din fede idiot. Jeg har død en. Jeg dræbte en herovre. 50. Jeg er one. Han jumper mig. Død. Nice. 100. Hjælp mig. Død.
Fucking Nice. lort. De kigger også. Kan jeg flyver ud af jer? Fucking tager det, mand. Jeg prøver bare noget fest. Så kan vi bare løbe ned. Vil du bare healer? Vi er jo siddet Ja, op bare og løbe ned og sådan op. Okay. 24, det er ham der sidder og cheater der på det. Ja. En der flyver. Luften. Bag ham der. Ja, den. 24. Push, Det er push, push. Cracker ham. Nice, han er det. Ja, det gør bare. Cracker en. 23 ud. Ham der. 23. Kom der, 17. 18. Det er igen. Den putter dem 17. der. Vi kan godt bare flyve på det nu. Spray den. Blømmer spray. Ja. Jeg lander på den. Ja. Hvad bare? Er det godt? Nice. Jeg har den. Godt call, bro. Skal jeg bare komme nu? Bare kom. Jeg kigger bare på dem, der skyder dig. Det er godt. Du vil bare tage For jeg først. holder fast. Ja. Altså, tag en bæk, jeg har en bæk. Ja. 100. 100. 64, skal du Bare holde? heal. Ja, healer. Ja. Jeg er ikke fest, dog. Ja, du kan godt tage den, hvis du vil. Jeg har 50 af jer skud. Nå, jamen, du skal bare det. Her, så jeg har ingen af sådan. Nej, SMG-skud, sorry. Nå, jeg har også 43. Okay. Jeg har ingen skud. Vi skal ikke kælde på det. Ja, præcis. Vi skal nok ned her. Jeg tror, jeg dropper ned og connector. Jeg er fast på. 113 på dem foran dig. Ja, nice. Inbox! Oh, fuck. Ikke dø. Jeg har one. Alright. Jeg connector. Ja. Sorry. Så røg vi. Nej, det var mig, der altså. Jeg kan ikke rigtig spray. Jeg er 1,5-3 nu. Ja, jeg er 4. Så bare tage halvt wood, så giv mig nogle hår. Jeg har 200 hår. Jeg kan bare ikke spraye noget. Lad os tab igen. Nice, Nice, pull up. Kom. Bare sørg for, hele tiden sørg for, jeg så rapid kigger dem bare Ja, gå op. 50. Ja. Kom højere op, skal. Ja, jeg sad bare og kigger sådan, så der er ikke nogen, der bliver op bag os. I luften. 24. 20, kan jeg rundt nu? Nice, bro. Jeg kan ikke gå for det helt ned på. Nej, det er helt ned. Den puller herover. 22. Jeg har 0 skud, det er 0. Ja, jeg har 20. Jeg ved ikke, om vi bliver spliffet. Nej. Har talt. Bare tage fisk en gang imellem, bro. Luften. 64, 115, 140. Nice. Nu er jeg Jeg ikke tror han der. Fuck. Luften, nå. Ja, jeg ved ikke hvor. Vi dropper ikke Vi kan noget, ikke, men ja. fuck det kan så. Jeg tager bare fest hele tiden. Jeg går ned og connecter her. Ja. Hold op, vi skal blive op på 100. det. Ja. Bare bliver man tab op. Oh, fuck, det kan så der. Det. Tror jeg, vi godt kan få noget her. Ham her, han er cracket. Jeg ser det. Han skal løbe ud den her med. 27. Fuck. Sikkert 20. Vi skal også op, vi skal højere op. Ja. Jeg har ikke så mange hår. Nej, jeg har 300. Jeg så, I bare skal have noget i Dreyfus her. Ham her, han har noget. Der sidder nogle, de fighter her. Han fighter. Chill, jeg fighter ham. Bag dig. De fighter dernede. Du kan godt få noget, tror jeg. 100 på en. Ham han er cracket, jeg flyver ham. Nice. Jeg får mødezonen, jeg får det. Ja. Død. Jeg har det. Bare kom på. Ja, same. Cap match. Eller cap skud. Ja, jeg kan SMG også. Ja, kan du holde fisk, Hjallo? Eller har du et Yes. eller andet healing? Død. Nice, der. Chill. 80 ud. Nice, jeg går for det. for det. Ja, du har det. Jeg skal bruge hår, jeg skal bruge healing, mate. Jeg har 120 liv. Så Ja. det der spray. spray. Du skal spray. Giv mig. Hatta. De kommer til de løber ned. Det er dem Hatta. der er middle. Der. 24. 50. Ja. Og byg. Jeg holder fest. Ja. 35 fest. Spray. Bare sidde og spray, du skal spray. Så der var noget 24, 40, 100. Kan jeg komme? 24, De er 50, begge to one. 24. 24. Jeg tror, jeg går lidt Jeg ned. tager fest igen. Ja, det er min sidste fest. Ja, Du fik det ikke engang. det er fint ikke. Spray. De er 2. Det er dem, der er one. Ja. Der er ikke nogen, der har masser. Ingen, der har noget. Det skal bare 24 kill cracker. time, jeg kan ikke lege, jeg går ned. Ja. Kom nu med mig ned. Stå. Ja. Top 6. Det er basically kun døs der. Lige der. Han er one, han er død. 24. 140 død. Nice. Død 200.
Jeg er virkelig fucking god match, bro. Under os. Ja. Kig ham der. Spray. Han skal løbe rundt omod. Han døde. Han døde. Top 2. Også mod dem. Jeg er god match. Jeg er alt også på det. Han er ude på badien. Han Han gik løber ud for det. Løber rundt om. Væk. 100. Kan jeg have ham den oppe? Jeg kan under ham. Box. Ja, så. Stilleren. Kan jeg under? 140. Den er her. Vi er de første, der Bare til reset, mate. Vi vinder det igen. Ja, okay. Vi kan ikke kigge bagud. Ham der. Okay. Der er en, der sidder og kigger, bro. Kom her. Bare chill, bro. Mod til bare lige at... Kom. I vagt 100. Ja. Åbne. Følg. Kan under ham, tror jeg? Nej. Kan jeg bære? De tager væk. Det er ikke min væg Kan her. man bare holde Jeg ved ikke. hold. Kom nu. Gå ned. Kan jeg ikke gå helt ned? Fuck. På bæk. Jeg har to bygge over. Ja, jeg har 300. Vi kan bare kigge Giv bagud. mig. 30. Kig over. 15, bare. Jeg ser, der sidder der ikke en derude. Nej, der er sådan nogle lige over os. Deroppe. Jeg har ingenting til at tage os med. Nej, jeg ved det. Vi har ikke noget. Og jeg er klar til at Okay, løbe. 400. Ja, That's it. 250 år. Det er spændende. Yes. Pull up. Pull up. Vi har boks lige her. Så bare hurtigt op, og så Ja. kigger vi refresh. Jeg Bare står lige over for dig. Kan vi har ikke den der. Jeg bare kom ud af det der nu. Ja. Heller ikke vores sæk her. Hallo, der ligger en buddy herude. Kom. Ja, kom. Du ser det. Ja, godt. Kan jeg tage væk, maybe? Der er en på det. Det er godt for dig, I guess. Det er der tilbage. Kan jeg siden? Jeg løber igennem her. Kom her, vær klar. Kom på mig. Vi skal igennem der Ja, jeg er på først. dig. Bag dig. Ja. Det er så fucking kaos der. Ja, vi chiller det, Så bare et 52 refresh. foot only. Så 300 wood. Space, kom. Kigger. Der er Shoot, en længere ude bag, tror jeg. Ja. Kom her. Følg lige. Kom. 111. Nice. Står du? Jeg er one. Ja, bare pop den der. Den pull up. Kom Jeg her, holder kom bare. her. Nej, kom. Ja. Jeg har 300 wood. Vi skal op ad det her. Skal op her. Ja. Du bygger. Kom, jeg bygger. Pas. På Hold til, siden. hold til. Ja, der er nogen på siden. Ja, til min hård, skal jeg. Ja, jeg er one der. Jeg popper den bare lige hurtigt. Følg. Jeg tager det. Klar. Perfekt. Jeg er ude. Jeg er ude. Kom her. Kan I lave et plan? Kan Ja, du droppe ned her? Kom. Nej, Ja. kom. Jeg fik den. Bag dem. Ja, du sagde drop nu. Ja, nej, jeg ser den. Ja, til dig. 200 wood. Hey, kom. Vi skal ud. Der. Der er en buddy over. Buddy over. Tror jeg. Nej. 100. Spade. Kan jeg være klar Jeg for dog. sådan? Bare vær klar. Puller ned. Jeg løber ned. Ja, jeg fik en til zonen. Ja, jeg har 5 byg. Her, tag. Jeg dropper. Bag dig. Ja, de kommer til at sidde i vinduet, bro. Nej, kom med en land. Du går først. Jeg er healer lige. De står væk. Fik den. De sidder på den. Kom ud. Oh my god. Ja, jeg er på dig. Kom her. Tag væk. Fuck. Jeg holder. Bare klar. Jeg har 9 byg. Kun væk. Ja. 110. Følg lige. Jeg har 0 byg. Her, kom. Jeg har også 0. Ja. Bag os. Kom her. Skal jeg igen nu? Ja, 3, 2, 1, go. 140. 100. Død. Nice, bro. Kom igennem. Ja, god match. Kap bag dig. Jeg har 4 byg. Her. Tag 5. Tag medkasserne. Der ligger derude. Henter dem. Jeg er klar på pullet. Jeg har ikke set den. Den puller back. Følg back. Box. Ja. 100. Død zoner. Nice, fik mig. Kan jeg tænke nu. Ja, ud. Et medkit only bare Ja. den. Jeg prøver en dæk, bare for at følge subbet. Top 7 lige nu. 3 solos. Over. Hak. Følg lige. 100. Død. Bare drop nedfra. Han er her. Jeg har buddy. I boksen, tag den. Kan. Jeg er one. Vi skal igennem der. Der. Jeg har 6 byg. Ja, jeg popper. Kæver. Jeg har 27 byg. Så 4. Jeg ligger på vores subs eller Ja, sådan. det er nok en. Der er sådan en, jeg ser ham. Bare spray ham. Det der. Ja, jeg ved det. På hvad? Foran os. Jeg kører nu følge. 100. 111. Nice, Nice, bro. Nice, der er højt. Jeg ved det.
Jeg har et medkit på det. Ja, jeg har bomber. Vi kan bare prøve på Jeg kilde. har nummers. Her, tag 5. Vil du bare købe? Nej, vent. De er færdige, de har ikke noget. sprayer? Bare spray. 57. Ja. 100. Jeg er one. Jeg har en anden. Hvad fuck? En ved en. Jeg drømmer Mats. Jeg prøver ikke at lade ham få mit finish. Han fik det ikke. Han har ikke noget. Han løber. Du vinder ham, hvis du spiller ham. Han har ikke noget. Nice. Nice. Bro, fucking pig.